Vi sætter den lige mat. Er der nogen af jer, der har 5 af dem? Kan jeg få 5 og flere mat, så kan vi prøve at se, om vi kan invene ham. Kom, invene mig. Hallo? Gønnesone gør det, Gønnesone gør det. Hey folkens, før vi lige startede den her video, så har jeg rigtig gode nyheder, fordi klokken 9:00 er der en ny vlog ude på min vlogging-kanal, så til jer, der gerne vil se, hvordan jeg lavede det her lys her, så kommer der en video ud på min vlogging-kanal klokken 9:00. Der er link i beskrivelsen til den, og så har jeg også til og med folk, der bestiller merch tirsdag klokken 10, kan få autograf med, hvis I gerne vil have det, og jeg kan lige vise jer, hvordan det fungerer inde på maxa.dk. Det I skal gøre, det er, at I skal gå ind på maxa.dk, og så når I har bestilt noget, så trykker I her. Og så skal I bare skrive autograf hernede i bemærkning. Autograf, hvis I bare vil have en autograf, hvor jeg skriver en autograf. Hvis det bliver på en kop, så kan jeg ikke gøre det, så bliver det på et papir. Men hvis I bestiller det via en musemod, så kan jeg skrive autograf der. Og det kan jeg også gøre, hvis I køber en trøje eller en t-shirt. Men det er vist kun på hvid, jeg kan skrive. Så hvis I bestiller sort, så kommer jeg til at få et papir med en autograf. Og hvis I vil have en hilsen, så skriv autograf med hilsen. Og så jeres navn, som I gerne vil have en hilsen til. Så det er bare lige en meddeling til det. Til jer, der gerne vil have en autograf, husk det er til og med tirsdag kl. 10. Så det er bare med at få bestilt den på maxa.dk. Skal vi prøve at lande, hvor var det, man kunne få den der sniper? Eventuelt lande pladsen, så kan vi få exotic shotgun, måske et par stykker af dem, og så få den sniper også. Jeg kan godt lande herude, og så får jeg den. Ja, måske købe den. Kan du købe 2 eller 3 eller sådan noget af dem, og så kan jeg købe et par exotic. Vi kan prøve at spille med dem eventuelt. Jeg kan godt købe dem, jeg har rimelig meget guld, jeg gerne vil have brugt. Ja, okay. Så bare køb fuldt op. Bare køb 5 af dem. Så tager jeg 2 okay. Af dem. Og så køber jeg en exotic shotgun her, hvis den er der. Så jeg prøver at lade den her oppe i huset, så man kan få bandage bazookaen. Ja, lige præcis. Så mødes vi bare på midten eller sådan noget. Så mødes vi bare her til sidst, hvis der er. Så kan vi bare lige samles op på den. Jeg ved ikke, hvor meget guld har du, Matti? Nej, hvad hedder det? Hvor meget guld har I alt andre? Jeg har 6.500. 6.200. Okay, I har flere end mig. Jeg har kun 2.000 nemlig, så... Han spawner vel næsten alt, eller han spawner her med shotgun, gør han ikke? Det er enten der, eller så er det ved Compact Cars, der stod derude siden af Dirty. Nå, ja, okay. Han er ikke spawnet her. Okay. Hun er også inde i Craig i hende her. Ja, okay. Den. Ja, den skyder så nogen afsted. Nice. Tag bare. Jeg tager bare 2 af dem her. Ja, det klinger så. Så skyder den 5. Jeg tager lige det her medkit bare. Jeg har faktisk aldrig rigtig brugt den her sniper her med sugekopper her. De rammer med 10, hvis man så rammer, og så når det eksploderer, så... 60. Ja, sådan der. Den skadede heller ikke super meget på bygninger, så jeg synes ikke, den var super god. Men når du kan have så mange af dem, er det lige netop det, der gør den god. Ja, true. Hvis du også bare sidder og holder bare og spammer den. Jeg ramte ham for 160. Knocked ham. Nice. Shake ham. Nice. Oh, bagfra eller hvad? Og fra bakken. Hvad er det om, Matte? Oh, ja. Han kommer her. Han dør der. Nice. Okay, super. Må jeg bare sprøjte på dig? Er det en børnevenlig stream? Undskyld. XD. Det er ret sjovt. Hvad hedder det? Hvor lang tid har du spillet Rocket League, Emil? Jeg skal også lige prøve det sådan for første gang i lang tid her i næste uge. Jeg kunne eddermame godt lige bruge en bedre end en tag. En grå tag der, man. Der er en kiste der. Nogen der mangler sniperskud. Ja, jeg kunne godt bruge ID bots der. Hvis de bare lige deler her med hinanden, så... Sådan der. Ej, det var hurtigt, det døde. Lad være at tage det der big shield. Sæt det med i stedet for, så giver jeg dig lidt. Ja. Der er masser af big shield i hvert fald. Det kan godt være, at man skulle tage en af dem her. Er der nogen, der kan høre på den der? Der er et big herovre, en kan tage med. Jeg har ikke... har I mange shotgun-skud og... Ja, light bullets. Jeg deler bare her med en skud. Ja. Nice. Sådan der. Perfect. Nå. Der er vel ikke rigtig nogen i nærheden sådan exotic ting, er der det ellers? Compact cars er det tætteste, tror jeg. Okay. Hvad er det der? Der kunne være ham med exotic der, ikke? Ham med shotgun. Ja, lige præcis. Lad os gå derhen.
Har Travis Scott to style? Det har han, ja. Han har den her, jeg har på, og så har han den, Matty har på. Den her, jeg har på, så har han sådan metal-agtig i hovedet. Vi kan lige løbe forbi huset herover, så se om man kan opgradere. Okay, ja, ja. Ikke lige så langt væk. Jo. Det kunne jeg godt med min... Han er der, så man kan godt opgradere. Nice. Der er der også kommet flere steder efterhånden med man kan opgradere. Det kunne man ikke førhen. Ja, jeg tror bare, de skifter lidt, hvor de står. Okay. Jeg vil i hvert fald godt bruge min tag lige opgraderet lidt. Der er en big shield her, hvis I vil have det. Sådan der. Der er mange. Ej, det var egentlig ingen grund til at opgradere, fordi at jeg har jo en tag i forvejen. Hello, Cactus. How you doing, bro? Jeg kan godt droppe en mine, når det er. Lol, jeg ramte ham for 110 med sniperen der. What? Jeg ramte ham, hvad kunne den ramme med? Nå, det er fordi jeg ramte ham i hovedet måske. Med den her... Jeg tror slet ikke, den skadede så meget. Skyld nok alligevel. Ja, det er vi enige, Andreas. Der er så kaktusen. Ja, okay, de var fire mand hernede. Det kommer så hurtigt her. Pas på til venstre for jer. Er de nede, eller hvad? Ja, de er sådan... Ja, er de sådan trådsted, hvor man ikke rigtig kan bygge. Under dig. Ja, Chuck. Ej, det var det. Jeg kan tage mit kort. Under for lyd som en lille dreng. Fik ham. Matty, du kan tage mit kort lige bag dig. Han har også en af de der shotguns der. Eller snipers der. Nu har jeg tre af dem. Jamen, han tog min. Okay. Du kan bare få den igen, når det er. Jeg kan reboot, når det er ude. Er der nogen, der kan snipe skud af jeres skud? Ja, jeg kan droppe af jeres skud, hvis der. Jeg har lige fået det. Der er ikke en, der lige har en skat og rebooter mig, inden solen kommer. Jo. Så jeg lige kan nå ind og tage noget loot. Yes. Det er nok nemmere at løbe til venstre. Ja, jeg løber ud her, Hey Sledo, dagfyr! Jeg løber bare ud her. I got you. En ramme for 60. Sådan der. 18. Nå, 18. Ja, okay. I see. Okay, der er vest, der er en del her rundt omkring i hvert fald. Jeg har sådan nogle sten, der ikke var luksus. Nades. Oh my god. Er der en, der har healing? Jeg har kun en medkit. Okay, der er de her mini her. Jeg tager lige en mini her. Der er bare et helt andet hold, der pusher her. Ja, tja. Andet hold på mig. Kan I komme på mig? Jamen, der er to hold her. Nice, jeg tager medkit her. All good. Bare lige... Hold mig, hvis der er. Bare lige vent med at fyre... Så tager fyre mig efter her.
Okay, vi skal lige zone-mæssigt. Jeg har to builds. Er der nogen, der har mange mats? Jeg har 30. Jeg har heller ikke overhovedet nogen. Det er virkelig akavet, det her. Jeg splitter bare lige her med dig, Maxen. Der kom. Og det var sådan forkert, jeg splittede, så det var fint. XD slay, du. Du er virkelig funny funny. Hvad siger du? Tak. Tak, tak. Lad os bare komme i sammen. En stokket 10. En ramt. Han ramt 60. En ramt for 160. Og de havde zonen der. Så er der blevet købt merch. Tusind tak for det. Ja! En med. Tak for at købe merch, Johan. Lad os få det hype i chatten. En hopper ned. Minis her. Nice, nice, nice. Godt spillet, gutter. Åh, oh, det var et uheld, det var min. Bare rolig, bare rolig. Der er nogle sten her. Ja, det var det er min sniper der, hvis det var. Jeg kan bare lige tage et medkit her. Åh, oh, okay, det var det egentlig. Er det egentlig ude? En tilbage. Rent tilbage. Skal vi ikke bare troll ham med dem her? Prøv at se, om vi kan lave flickshot eller et eller andet. Nej, vi får Max til at tage en ven ham. Okay. Og så må jeg kun bruge dem her, måske. Jamen, så er der vi har nogle flere mats. Er der nogen af jer, der har 5 af dem? Kan jeg få 5 og flere mats, så kan vi prøve at se, om vi kan ven ham. Er der en der til, der har? Ja, her. Oh shit. Så se efter, om han vil en ven. Jeg skal have en til af de her sniper her. Jeg ved ikke, om vi fik dem alle med fra. Maddie her. Bare lad ham komme close, og så prøv at se efter, om han vil ven. Daddy Slato, there you go, bro. Hvor er han? Jamen, jeg tror, han stod 90 eller sådan noget. Han stod oppe ved træerne. Men hvis der så kunne lide en med ham. Det er i orden, MC. Fortsæt god dag, mand. Du kan lide det, Slato. Fik du en god dag, så? Okay, du bruger de der bounce der. De bounce der, dem kan jeg godt lige bruge. Han er bag det der træ. Okay. Nogle bounces. Nice, nice. Bare lige spørg, om han vil en ven. Hallo? Ja, en ven. Han danser. Kom. Kom. En ven mig. Hallo? Gøn i zonen og gør det. Gøn i zonen og gør det. Og zonen, ja. Zonemæssigt. Over mod zonen. Bare lamp. Hey, du. Hey. Sig, han skal. Zonen, hallo? Zonen her. Ja. Han skal med herover. Han dropper alle sine våben. Han dropper alle sine våben. Nej, bare få med over. Få med over. Altså brilske. Hey. Hallo. Lille fugl. Det er tvang. Få ham så med her. Drop våben til ham. Giv ham våben eller et eller andet. Ej, nej, det kan han. Hey. Hallo. Ind. Kom her. Kom. Han kan få sådan en her, så får han også en af dem her. Take this. Ej. Hallo. Han troller. Nej, tag nu våben, og så fyrer vi ind her. Hallo. Skal jeg se, hvor mange sniper jeg kan få ham i hovedet, inden de eksploderer? Jeg gør det, gør det, gør det. Nej. G to the G, boom! Kæft en eksplosion, mand. Jamen altså. Sig, han skal komme herover. Jeg ved godt, at han ikke kan høre os, men han må da lige få en hentydning. Jeg står og danser herover. Nå, GG, man. Det var engang Slate, du mødte her. Easier. Nice. Så kan jeg få den her, og... Du havde... Jeg har 400 guld. Hvor mange guld har du? Jeg har 400. Jeg har også 800 nu. Jeg købte bare 3 af dem, og så de sniper der. Ramt ham. En gang. Han er ned. Får han lige sådan en der. De sender først min PC i morgen. Nederen niller. 3 sniper og 2 shotguns. Det kan fandme noget. Ja, tak. Han ramt. 2 gange. Han død. 3 gange. Boom. Se der, Slato. Sådan der rammer man.
Han er død. Han er død. Ej, det er virkelig synd for dem, vi møder. Og der er en til. Ej, jeg vil gerne lige prøve lige at vente. Prøv lige at se, hvis vi kan ramme ham med bouncer to sekunder. Jeg ramte ham en gang. Let's go. Hvad spillet, gutter? Så kom. Der er virkelig ikke noget at bygge med overhovedet. Oh, her er jeg. Jeg ser. Jeg ramte ham. Han nåede. 320. Ja, jeg har den ind i hans kasse. Ja. Ja, mere men. Ej, jeg har fået to i hvert fald. Prøv lige at reloade mine ting. Død. Nice, godt spillet. Jeg er også død. Der er minis og pixels. Jeg har medkit her, jeg dropper. Jamen det er... Ja, det gør jeg også, Lukas. Jeg håber virkelig, at vi får ny season snart. 23, okay. Nice. Minis der. Jeg har 3 beach shields også. Bare ikke brug den der på mig, jeg har. Jeg har 3 beach shields, jeg kan poppe lige... Ja, det kunne være nice, hvis vi lige kunne få... Det er en trio, der tilbage. Ja, i hvert fald, hvis vi kunne få en eller sådan noget. Sådan her. Godt, jeg hører den. Ja, en i... Han er low. Jeg rammer ham. Det er et hold bots. Ja, kom i PA kassen den sidste. Ja, lad os lige se, hvor han er henne. Jeg tager lige ham her op. Og så kan vi se, om vi kan PA den. Eller nej, jeg ved ikke, om vi kan komme til at NV'en ham. Eller så kan jeg... ikke NV'en bot, så tror jeg ikke, han går med til det. Jeg kan godt prøve. Imagine at NV'en, og han er herovre. Prøv lige at lege med ham. Jeg tror altså ikke, han vil. Nej. Prøv lige at vente, prøv lige. Vi kan prøve at lave et eller andet sindssygt flickshot. Jeg skyder mig mega højt op. Så lige smadrer alt, så det er nemt for ham at ramme. Ja. Er I klar? Og du rammer ham da. Du kan også blokke ham ud i sommer. Relevant. G to the G, man. Boom! Ej, det var nederen den bot. De plejer ellers gerne at ville en vin, sådan en bot XD. Nå, GG, man.